mand. Goddag, min ven. Så var jeg her, ja. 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 Det var dejligt, du kunne komme, hva'? Ja, vi har aftalt, jeg skulle komme her. Jeg plejer at komme, hva'? Ja. Ja, så er det. Jeg havde ganske vist ventet at se dig noget tidligere, men... Ja, vi har et lille problem, men nu kommer jeg her, her er jeg. Goddag. Bedre set end aldrig. Ja, det kan du sige. Og du ser jo godt ud, Hansen. Ja, tak skal du have. I lige måde, du ser godt ud af hele tiden. Ja. Ja. Nå, ja, ja, men det var i hvert fald dejligt, du kom. Ja, hvor er jeg dog glad for at se dig, hva'? Ja, det er fornøjelse. Ja, men... Ja, du skulle jo have været her for en time siden. Ja, det skulle jeg. Vi har et lille problem på landevej, hva'? Ja, det hører jeg. Ja, det har vi. Det kunne have været gået galt, hva'? Ja, det kunne have været gået galt. Det er jo meget mærkeligt på jyske landevej, hva'? Vi kommer kørende på landevej. Og pludselig midt på landevej, der er stor møgdøn. Ja. Midt på landevej. Helt uforklarlig stor møgdøn. Ja, hvad de ikke finder på herovre. Ja, og vi kørte lige ind i bank. Ja. Hey, pokker til uheld, hva'? Helt pokker til uheld. Ja. Og vi kommer kørende meget godt, hva'? Meget godt lille bil, hva'? Meget godt efter møgdøn, lille bitte bil. Helt smager. Helt ylagt. Fuldstændig smager. Ja. Det var uheldigt, hva'? Ja, det er noget, vi har lovet. Ja, det var da godt, du ikke kom noget til. Ja, jeg kom uheld og fin, ja. Ja, ja. Ja. Og møgdyngen, den skete der heller ikke noget. Møgdyngen, meget stabil møgdyngen, fuldstændig intakt. Det var heldigt, hva'? Ja, det var heldigt, fordi jeg kan sige, bundemanden, som har møgdyngen på landevej, hva'? Han hørte et stort knald nu, han kom løbet nu, skulle sige, hvad som var sket, men da han så møgdyngen var intakt, han gik igen. Ja. Så jeg måtte gå 4 kilometer over marken og hente hjælp. Var meget hjælp som jyde, hva'? Ja. Men det var heldigt. En ting er, at man skal have ødelagt sin mors maskot. Skulle man også have røvfuld af bundemanden? Nej, tak. Ja, man har lov at være heldig. Man har lov at være heldig, ja. Man skal have lov at være heldig, ja. Ja, ja. Sådan er livet, Hansemanden. Og, nå, men hovedsagen, det er jo i hvert fald, du er kommet. Ja. Og, ved du hvad, jeg glæder mig til, når vi er færdige her efter forestillingen, så skal vi hjem til mig og have et stykke mad. Ja. Og alle tre. Dig og mig og mor, ikke? Og så skal vi have et stykke, så skal vi have stav tremandsvester også. Nej, mor, hun er ikke sulten. Hvad? Er mor ikke sulten? Nej, hun har fået nok. Nå, men det går heller ikke noget. Det går ikke noget. Ja, hun kan ikke spille kort, hun har noget klister på fingrene. Ja. Nå. Kan hun ikke spille? Jeg havde... Nej, vi kommer to mand, der kan vise Cecilie mig, hva'? Ja, mor kommer med, ikke? Nej, jeg kan... Nej, faktisk, jeg tror, mor kommer ikke med. Jamen, det har vi da aftalt. Ja, men... Hansemand, du har lovet mig at tage din kære, gamle, tydelige, fede mor med. Vi har aftalt, jeg skulle komme her, hva'? Ja. Og da jeg kørte lige fra den ylagte møgdyngen og møgdyngen, de faktisk ikke har fået de hele mor ud af bilen endnu. Det, min mor, det er en meget, meget svær kvinde. Ja, hun er meget stor kvinde. Meget svær kvinde. Og mor smager godt efter møgdyngen, det er det, vi det vil. Så det var... Jeg tror ikke, mor skal vise Cecilie mig vel kort, fordi det skal være meget, meget dygtig læge. Meget dygtig læge, tror jeg. Det var noget byggeshit, der kom ud. Jeg tror ikke, vi skal regne det. Nå. Det var en værre historie. Det var noget griseri. Så kommer... Så er mor, hun er... Ja, det må vi næsten regne med. Det skal være dygtig læge som en i helvede. Det skal være meget dygtig læge her. Den kære gamle tykke kvinde. Ja, der er den gamle tykke kvinde, hun er. Er hun væk? Ja, jeg tror, at hun er ikke helt væk, men... Næsten. Hun er på vej, ja. Det må vi nok sige, at hun er på vej herfra. Du holdt jo meget af hende. Ja, hun var med mor. Hva? Holder man ikke af sin mor, måske, hva? Du har jo kendt hende i mange år. Ja, hun var... Jeg har kendt hende, siger jeg var en lille dreng. Det går med sin mor, hva'? Ja. Det er jeg altså ked af at høre, Hansemand. Så har du kørt hele vejen herop fra Tyskland til ingen nytte med mor. Ja. Nu siger spilder tid. Ja, det kan man sige, ja. Det er meget sjovt, du til Tyskland, fordi vi startede i morges og kørte fra Bremen, hva'? Kører op igennem. Og faktisk, jeg tænker efter, mor hun ikke har sagt noget siden Schleswig-Holstein. Så faktisk, hun kan bare døre sin i formiddag, hva'? Ja. Det er sjovt. Det får du aldrig at vide. Nej, det vi aldrig får klar, hva'? Nej, det er meget skægt at tænke sig. Det er meget sjovt at tænke sig, hva'? Ja, en historie. Ja. Det var da godt, du fik hende med over grænsen, ja, det tænker jeg også på, fordi danske veterinærmyndighederne er meget, meget strenge, hva'? Man kan ikke indføre en lille bakkeleverpostej, hva'? Hvad skulle der være sket, hvor man kommer kørende med det store dynge dødkød på bagsædet, hva'? Ja, var der lov at være heldig? Var lov at være heldig, ja. Der kunne hurtigt vide, hvad der er det, hva'? Det er meget sjovt at tænke, så det er det. Ja, var lov at være heldig, ja. Så er det. Men Hansemand, ja. Nu skal vi jo også over til det alvorlige. Ja, vi skal til det alvorlige, ja. Og så det formål,
så har du medbragt et lykkehjul. Det har jeg. Nej, ja, du kan tage det, for det er ikke et lykkehjul. Ikke noget lykkehjul. Er det ikke et lykkehjul? Nej, det er ikke et lykkehjul. Altså, I kender lykkehjul. Michael Meierheim, Mimi Burg, Squire Hood. Squire Norse. Fordi et lykkehjul, man skal vinde al mulig ubrugelig lort. Her kan man ikke vinde nu. Her, det er det originale drejehjul, han som har lugt og opfandt 1939, hva? Nu skal man gætte farverne ved tankelæsen. Ja. Man kan ikke vinde noget ubrugelig lort her. Nej, ikke vinde noget. Man kan vise sin kunst og gætte farver. Ja. Og så gør vi os klar til ja, at... Ja, og man skal tage stille nu, for det bliver svært. Ja. Så gør vi os klar til at dreje på hjulet, og så bliver det så spændende at se. Ja. Den lander på en... Farve. Og farven, Hansemann, den er... Farven er brun. Hansemann, jeg ja. Er bange for, at brun ikke er med på hjulet. Har den ikke med på? Jeg kan se drejhjulet. Nej. Nej, det er rigtigt. Altså, jeg følte den ved brun. Jeg må sige, hvad I følte jo. Der er altså ikke snyd med i spillet her. Nej, det er ikke snyd. Hansemann må sige, hvad han jeg følte. Jeg var sikker på, at den ved brun. Ja, nå, vi kan prøve igen. Ja, vi kan prøve igen. Og vi drejer. Ja, ja. Og så bliver det spændende. Hvilken farve er den landet på? Farven er gul. Det var næsten tæt på. Ja, så vi kan prøve igen. Skal tige stille? Det siger de. Ja, det er meget, meget svært, det her. Og så... Vi må bede publikum om at være fuldstændig stille. Jeg kan ikke... Vi drejer kan... igen. Vi må ikke hjælpe Hansemann. Vi skal... Sådan der. Farven er røg. Det var næsten... Ja, man kan prøve igen. Det er meget svært. Du holder ved det, den er. Jeg slår dig ihjel. Skal jeg sige farven nu? Ja. Jeg kan meget svært koncentrere mig i al den larme. Jeg tror, farven er gul. Farven er gul. Farven er gul. Fantastisk. Det var her. Hansemann lugter, er det ikke utroligt? At kunne læse farverne på denne drejehjul. Man skal forstå, det er en meget, meget svært trik. Lugter. Ja, det er en meget, meget svært trik, så nogle gange man skal gætte nogle gange, men så kommer den også. Ja. Hansemann, tak fordi du kom. Det var fornøjelse. Ja. Tak skal du have. Og hils mor.